Godmorgen. Så er det endnu en fantastisk dag, torsdag. Jeg har sovet dejligt. Jeg er lidt kølig i dag, men jeg skal bare lige se, hvor det er lejligheden ligger. Det er bare... Det spiller fandme det her. Og så ligger... Sporene lige her om bagved. Men jeg vil lige se ud og hente mig noget morgenmad. Jeg har fået min egen private parkeringsplads. Det er altså ikke helt dårligt. Jeg vil sige, finale, det er ikke et sted, hvor man let finder parkeringspladser. Så på den måde, så er det sgu meget godt. Så skal vi starte ud med morgensnacken her. Tip nummer 1, det er, at du skal altid være klar på. Så er dagen reddet. Så er det tid til at komme på cykel. Vi skal mødes med Markus og to andre danskere, som er kommet ned for os at cykle. Vi har sjovt nok på 10.30, og jeg tror, vi kører til rollercoaster. Jeg er helt sikker med, jeg tror. To nye danskere med hernede. Hej til blogge. Karl og Gustav. Det er de nye medlemmer til Harbant Tours. Det bliver større og større, jo mere. Altså, ordet har spredt sig. Der har været tredobbelt eksponering siden sidste uge. Så er vi oppe. I dagens anledning er vi på 27,5. Jeg har kørt en del på. Foran. 27,5 bagpå. Så i dag der er cyklen sat op, som den kom ud af boksen. Spiller vi op på rollercoaster nu. Og så kører vi ned i den. No, bitch. This is them in roost. Så er der Hartmann Tours igen. Ja, Hartmann Tours. Hvad synes I om Hartmann Tours indtil videre? I skal det er lidt noget lort.
Cut! Stop! If in doubt, endo it out. I like your style. Men I kan godt se, at Marcus har lige fået nye bremseklodser på. Han får virkelig trykket bremserne ind. Og ja, nu han er ude af kontrol. Det sykker ham. Det sykker ham helt vildt. Pietra Ligura. Så er jeg lige på hjul af Markus. Jeg er på hjul af landevejsrytteren oppe foran. Det er godt. Raid. Nej, jeg ser, det er glad nu. Raid. Har du ikke sadlen, hvis det er? Mold! Jonas! Søj! Jonas, har du sat den? Søj! Jonas! Søj! Jonas! Søj! Vil du give mig high five? Hvad har du lavet? Ikke noget. Der er jo lidt frisk jord, ikke? Jo, lidt frisk jord, ja. Men vi kører den til venstre. Nå, vi kører ikke covid. Jo, vi kører covid. Det er højre. Nå ja. Højre, det er den her. Der er nogen, der har været nede og lave nye surprise gaps. Ja. Gold dust. Hvad er så fucking so enduro, pushing our bikes. Ja, det er det for Markus, man er ikke rigtig enduro kører, men når man trækker opad. Jeg har aldrig været op. Nej. Toppen er Pro Stage. Ja. Igen. Igen. Hed. Ja. Så rykker vi. Hej, Ventures. Dagens panini. Endnu en dag, endnu en panini. Ja. Vi får ikke nok hvede hernede. Vi skal have mere hvede. Mere af det her. Bitches all over my dick and everything. Sucking on the bones. Ej, kæmpe skal du begynde at knive et genave.
Så kommer undskyldningen, drengen. Det gør ondt. Næbeskytterne, hvordan har læberne det? Så er vi på Nardo Base Trail, following Lusto og Gustav og København og Markus. Begge to på Nomad 27,5. Ikke Markus, men mig og Gustav. Så er vi på Little Champaré. Little Champaré. Står lige jeg spoke eller kigger på nogle linjer. Markus han plejer bare at køre over her. Ja. Technical uphill training. Puh. Ej. Oh. This was hike a bike. Yes.
Så er vi på dagens anden tekniske climb. Hold nu kæft. Kæft, der er mørkt herinde. Wow. Uha, der er noget af en climb den her. Holy fuck. Så er vi færdige for i dag. Fuldstændig unreal day. Det var virkelig nice. Hvad hedder det? Ja, vi fik kørt en masse fede spor. Jeg fik lige på dag med at komme lidt på afveje, og så ellers fik jeg kørt finale Broco igen. Pro Station lige en gang mere. Fik kørt den på, jeg tror omkring 2.37 eller sådan noget i dag. Så der er stadig ikke lang vej til en EVS, god placering i EVS, men jeg tager det med. Det var fordi jeg prøver at køre på 27,5 foran lidt. Man kan godt mærke, at cyklen er meget mere livlig. Ikke super hurtigt, når det bliver rough, men sådan nogle små steder, hvor man lige skal få cyklen rundt, er det ret fedt. Så det var fedt at prøve. Men ja, resten af dagen, der er sådan lige på lidt afstand, jeg skal klippe noget video, og så skal jeg ud og spise i aften med de andre danskere. Så